Du hører, Michael, jeg har fået en tekst her, ja, som jeg skal læse op. Jeg har intet forhold til den. Ja. Men jeg gør det for at gøre nogen glade. Ja. Okay? Tekst... Og nu ser vi, hvad der sker. Teksten er fra mig. Jeg tager fra dig til mig. Ja, det ja. Prøver vi. Er du klar? Ja. Værsgo. Du har smukke øjne, baby. Jeg vil se dig nøgen, baby. Er du model? Er du model? Alle de andre fuckboys står og skammer sig. Giver dig komplimenter. Men det er ikke noget, der rammer dig. Kom og få en drink op i baren. Vi skal være stive. Jeg ved, at du er model. Men jeg er stadig fucking offensiv. Er det simpelthen en tekst, der er, altså... Kæft, er det en for den er jo ringe. Den er utrolig dårlig. Det er, men jeg må sige, altså... Den kan man ikke rejse op for det røde. Jamen, jeg er lojal over for den. Ja. Men jeg vil jo heller ikke gøre grin med den. Altså, jeg synes, den er meget ringe. Ja. Og, hvem er den stakkel, der skrev den? Og den øverste del, den er simpelthen umulig at læse. Det er at tale så meget om svin, det synes jeg er uhyggeligt. Er du model? Vil du med på hotel? Hold kæft, man. Du dangler tæer, baby. Wow.